Det ligner Lars Løkke mere end Lars Løkke. Ja. På nuværende tidspunkt, der er vi sådan midt i, lidt over halvvejs. Og det tidspunkt, der ved man ved simpelthen ingenting. Man tænker den ene dag, ej, det her det bliver så godt. Og den næste dag, så tænker man, gud, det kommer aldrig til at gå. Det er lige de her dage, den her uge cirka, måske 10 dage her, hvor at, det hele det bare er meget spændende. Og en lille smule stressende måske også. Det har været helt vidunderligt at rykke ind i glassalen og få lov til at komme op på scenen og mærke rummet. Og det må man sige. Ja. Vi er jo to forskellige generationer, kan man sige. Ikke? Jeg var her første gang for... Ja, det er over 40 år siden. Ja, jeg kan kun klare 20. Ja. Jeg lavede børnetaler deroppe. Ja, du var sidst, som jeg var her, der var jeg 14 år gammel. Så på en måde, altså selvom vi er forskellige alder, så er vi jo veteraner begge to. Ja, det kan man måske også sige. Godt sige, ikke? Glassalsveteraner. Der er så meget atmosfære. Der er så meget, mange ting, vi har lavet herinde. Og mange af vores gode kollegaer, som har arbejdet her. Hvad er du mest spændt på? Jamen, jeg er da helt klart mest spændt på, at de tekster, som vi selv har synes var sjove, og som vi valgte for efterhånden længe siden, og de skal møde et publikum, om de også synes, det er sjovt. Det er det store lotteri hver gang. Ja. Du kan simpelthen ikke forudsige noget som helst. Nej. Nogensinde. Vi håber selvfølgelig på, at det bliver en vidunderlig, pragtfuld, morsom, smuk og også alvorlig forestilling. Fordi sådan synes jeg, en revy skal være. Den skal indholde det hele.